Så er det nye campingferieblad på gaden, og denne her gang, der er der også delt i to. Der er en campingdel i den ene side, og så er der en autocamper del i den anden. Og i campingdelen kan du denne gang læse om vintercamping og vinteroptimering. Du kan læse om vinterturen med den lille Vega, Danmarks billigste campingvogn. Og i autocamper nyt, der kan du læse om de forskellige typer af autocamper. Du kan hente det ganske gratis nede hos din campingforhandler, og det ligger der nu.